I det følgende klip her vil jeg prøve at forklare lidt om, hvad kommandoen betyder, når du siger, jeg er. Det her er en adgang til din underbevidsthed. Det er underbevidstheden, der har accepteret en information, der består af, jeg er. Det er en ny retning, og det er påbegyndelse til et nyt resultat. Husk, at det eneste, du selv har kontrol over, det er din tankegang. Så hvis du har negative tanker, vil din resultat også blive negativ. Så tænk positivt. Vær opmærksom på, hvem der får det negative frem i dig. Er det en af dine nærmeste venner? Er det et familiemedlem? Eller hvem er det, der får det negative frem i dig?